Belgien mod Portugal. Hvad så altså om håret kommer der en video om, så ikke tager det, det der vi er om på. Jeg tænker, at vi skal lave en VM. Jeg tænker, vi skal lave en EM-video og nogle EM-vlogs. Det bliver vi nødt til. Så vi bliver nødt til, så det bliver det kommer sådan forskelligt. Vi følger med så meget i Danmark, som vi kan. Jeg har ikke fulgt nok med. Jeg har set alle Danmarks kampe, men jeg føler lidt, at nu skal det til at vlogges. Vi der kommer masser af EM-vlogs. Så jeg tænker sådan lidt, det var ikke noget, jeg sådan planlagde. Jeg tænkte bare sådan lidt, hvad kunne jeg have lyst til at filme? Så lad os filme det. Vi filmer det, vi kan, og så videre, og så hygger vi os i nogle store kampe. Jeg håber, at Danmark vinder EM. Jeg ved det ikke, før det er deroppe. Men jeg håber, at Danmark vinder EM. Og så, men mit mål er, at hvis Portugal ikke er med, så har vi chancen. Jeg ser det umuligt, hvis Portugal er med i turneringen, vi skal møde Portugal. For jeg kan sikkert ikke slå Cristiano Ronaldo. Godt. Men Portugal og Belgien spiller, og vi ser lige fodbold. Kom så, Portugal! Det er 0-0, super fed fodbold. Det her, det er tophold, der spiller. Det er, jeg tror Belgien er en af de, altså simpelthen det bedste hold, men Portugal har den bedste spiller. Så det er sådan lidt det. Men jeg ser godt, at Danmark godt kunne knække Belgien. Jeg har bare svært ved at se at knække Portugal. Fordi det, så kommer sagt. Der var sket noget der. Kom så videre. Tyskeren bliver jo reddet. Voldsomt i trøjen, Lukaku. Men hvad her er det hele? Altså, lige nu holder jeg med Portugal på grund af... Selvfølgelig, jeg vil altid holde med Danmark. Det vil jeg. Men jeg holder med Portugal på grund af, at det er det, jeg tror, der vinder. Jeg vil gerne have ret. Så der er hjørnespark. Kampens første hjørnespark. Ronaldo. Frispark. 1-0. Okay, Belgien lige lavede det sygeste mål. Cristiano Ronaldo, kan du gøre det? Kan du redde dagen? Altså, hvis Portugal røg ud, så... Joe Felix er på banen! Ej, det er min favoritspiller. Fucking talent, jeg glæder mig til at se, hvad han kan. Og vi ender han leg. Stadig 1-0 til Belgien. Vi vinder, og nu er der frispark. Hvem kan vi redde til den her? Cristiano, Bruno Fernandes. Vildt meget drama den her kamp. Jørgens bare igen. Så mange afbrænder. Ej, det er et fedt fodboldkamp. Den kamp, der er taget til i intensitet, minut for minut. Bruno Fernandes. Og de kan ikke få et klider i området i øjeblikket. Ja, det er det. Bolden bliver på vores fysiske fødder. Eller hænder i første omgang udkast. Bruno Fernandes. Pas til at slå indlægget. Belgien virker træt. Hvad er det? Portugal tabte. Så jeg vender tilbage imod. Kongespiller. Ikke min favoritspiller, men kongespiller. Det er et par dage senere, og Belgien vandt over Portugal. Det var sådan lidt, men god fodbold. Jeg tror, vi fik en rigtig god video af det. Jeg får snart sommerferie. Det er jo selvfølgelig, det ved det år tilbage, og jeg skal i gang med at planlægge så mange videoer. Jeg skal have noget med Ben. Jeg kan bare sige, når vi kommer dertil, så kommer der masser af videoer, både fra til 2021 og 2022. Så I skal bare glæde jer. I kan ikke gøre noget, eller bare vente, så det er ikke ventet. Jeg vil ikke sige for meget, for det kommer i en vlog senere. Ja, det gør det. Men jeg får snart sommerferie, så skal jeg i gang med at filme en masse videoer. Jeg skal da være sammen med Torbjørn. Så nu skal vi se anden halvleg
England vs. Tyskland. Jeg har ikke set så meget, så det er fordi, jeg skulle lige bade, så det var skide varmt. Så næste video, så næste vlog, så skal vi se England mod Tyskland. Det er selvfølgelig kun anden halvleg, men fuck det, man. Fodbold. Husk at like, subscribe. Vi ses.